den her video vil vi forklare om, hvad Danmark eksporterer og importerer fra de forskellige lande, og hvilke varer og hvor meget de gør det. De top 5 lande, som Danmark eksporterer mest til, er USA, Tyskland, Sverige, Kina og Nederlandene. Det land, som vi eksporterer mest til, er USA, og til dem eksporterer vi shipping og lægemidler. Det kan fx være Nordisk og Mask. Tyskland er det land, Danmark eksporterer anden mest til, og vi eksporterer 215 milliarder kroners eksportvarer til Tyskland, som består primært af fødevarer, sådan grisekød og sådan noget meget, man eksporterer til Tyskland, eller underleverancer til andre firmaer, altså som der i sidste ende tit ender med at ende i USA alligevel. Yes. Kina, som er vores fjerde største eksport, har en samlet eksport fra både Kina, inklusiv Hongkong, med 120 milliarder kroner, og de største eksportkategorier er lægemidler og shipping. I Danmark importerer vi også en del. De lande, vi importerer mest til, er Tyskland, Sverige, Holland, Kina og Norge. I Tyskland, det er det land, vi importerer mest til, hvor 21% af vores import går til. Der importerer vi medicin, og vi importerer biler og industrivarer. Ja. Det land, som Danmark importerer tredje mest fra, er Holland på en størrelse af 7%, og de importvarer, vi mest får fra Holland, er elektronik, maskiner, landbrugsprodukter, fødevarer og medicinsk udstyr. Det land, som vi får 7% af vores import fra, er Kina, og fra dem får vi noget medicin og nogle maskiner. Inden for Sverige har vi import, som er elektriske maskiner, køretøjer, træ, papir samt jern og stål. I Danmark importerer vi for 146 milliarder kroner, og vi eksporterer for 162 milliarder kroner. Det vil så sige, at vi cirka 14 milliarder kroner i overskud på betalingsbalancen. Det gør godt.